bordet med det. Jeg bruger for meget tid til at lufte min hund. Men ellers så... Når jeg vejret er godt, og jeg er i humør, så tager jeg nogle billeder. Ja. Af stort og småt. Mest småt. Hvad kan du godt lide ved Vesterbro, ved den her bydel? Farverigdommen og forskelligheden, selvfølgelig. Det er jo helt klart, ikke? Så... Og vi snakker lige om sådan udviklingerne. Jeg synes, der er mange negative tendenser, ikke? Men der er selvfølgelig noget, der ikke er til at lave om på, at der kommer mennesker hertil, som ikke har noget forhold til byen, og som lige så godt skulle bo alle mulige andre steder. For eksempel så bor jeg i en opgang, hvor nyindflyttede, de har vældig travlt med at ville lave altaner, og jeg synes, det er tåbeligt at lave altaner i en smal gård, hvor solen suser forbi, ikke? Men altså, det er sådan lidt ærgerligt for en, som ikke er så velhavende. Fordi altaner, det vil jo så give en højere husleje. Og du hedder? Ole. Ja. Men grunden til, at man kunne bo her i 89, det var sådan set det eneste sted, folk ikke ville bo. Der må man bo på Nørrebro, man må bo på Frederiksberg, man må bo alle steder. Så i 10 år inden byfornyelsen kørte igennem der, og i slutningen af 90'erne, der var det meget nemt at få billige lejligheder herinde. Fordi ingen ville være her. Nå, men der er jo ingen gamle Vesterboer der. Jeg er den ældste i opgaven, der er jo ingen gamle Vesterboer. Det er jo nye unge folk alle sammen med børn og sådan noget. Det er jo godt nok. Ja, det er bare det der, jeg kan ikke lide at tage.